Dumpet i demokrati. Skarp international kritik af valget i Ukraine. Goddag, her Deadline 17.00, og vi begynder i Ukraine, som holder blå mandag efter præsidentvalget i går. Valgobservatører siger, at valget ikke levede op til de internationale demokratiske retningslinjer, og det skaber tvivl om resultatet, hvor ingen af kandidaterne fik mere end 50% af stemmerne. Oppositionsleder Juschenko, som vi ser her, og premierminister Janukovic skal derfor ud i en ny valgrunde. Juschenko fik 36% af stemmerne, mens premierministeren fik 43%, godt hjulpet af en meget ensidig valgdækning til hans fordel. Og spørgsmålet er så, hvad kritikken af valgets første runde vil komme til at betyde i forbindelse med det endelige opgør. Vi har radiovisens Jan Jakob Florian med os på en telefon. Hvad siger du, Jan Jakob? Ja, Deadline er tilbage kl. 22.30. Tak for nu.